til alle plakaterne? Eller? Kan vi så ikke tage nogle af de andre? Vi står her i Poul Jungersens lade og er ved at sætte plakater på til valget. Det er spidskandidaten, vi kan se her. Og her kan I se sekretæren, hr. Bonnet, han er i fuld gang med at lægge det på. Og hvad laver du, Hanne? Materiale rent. Du gør materiale rent? Ja, så vi får sat på. Det er grundlag for godt valg. Det er Hjørringforeningens formand, hr. Jungersen. Yes, med det store overblik, så vidt muligt. Ja. Jeg kan se, det er den helt rigtige type udstyr, du står med. Ja, ja. Man må aldrig gå ned på udstyr. Det ser, også når man står på ski, så ser det også godt ud, det er en ordentlig ski, man sætter udenfor restauranten. Er det den sidste? Hold op, han ser glad ud der på det billede. Det er nok, fordi det er den sidste. Ej, lad lige være med at tage den på. Den kan vi godt bruge til noget andet. Ja. Den tænker jeg tror, min mor, hun vil gerne have den. Nogle andre herovre. Der kan I se chefen for Imerco Danmark. Tom Barmbæk. Ja. Det er Hanne. Hanne, du har fuldstændig ret med det med dine tænder. De skulle godt nok have været blege. Nå. Den kunne måske have kørt en stor valgkampagne. Den kunne vist have klaret 2. Ja. Men for alle de kandidater, der er plakater her, så takker vi for hjælpen.